Jamen, jeg hedder Jens Blok, har været tandlæge i snart 30 år og har haft egen praksis i nærmest lige så lang tid efter militæret. Det, jeg har fået at have samarbejdet med tandbuddet, det er en del flere patienter. Der går nok ikke en uge, hvor jeg ikke får nogen, vil jeg sige. Så lidt mere at lave, men vi byder ind på dem med vores normale priser, som bare bliver lagt ud, så det er en form for reklame. Eller annoncering, vil jeg sige. Det er en nem måde at gøre det på. Men det gode ved tandbud er, at jeg ikke rigtig behøver at lave noget. Jeg skal bare give et overslag, som jeg gør hver dag. Og det er jo ikke engang mig, der gør det. Det er faktisk min sekretær eller en klinikassistent. Så det er en nem måde at annoncere på. Og det giver jo også en masse patienter. Så det er jo det gode ved tandbud. Succesen skyldes ikke, at vi laver noget specielt, men alt forarbejdet er lavet. Det, ligesom behandlingen er solgt hos tandbud, så når vi ringer en patient op, som har valgt vores klinik, er det så nok ud fra, hvad de har tjekket på hjemmeside eller hvad det er. Og så laver vi fuldstændig det samme, som vi plejer. Jeg synes i hvert fald, at jeg vil fortsætte med tandbud, så længe det giver mening. Det er jo ikke et specielt stort beløb, det koster, og det er jo hurtigt tjent ind på 2-3 patienter. Det er jo garanteret, at det kan betale sig,